Ja, acquiring stream information. Oh, der var den. Flot, nu kører den. Awesome. Den var lige en, fik lige en et flip, med at skulle finde informationerne fra Ustream af. Så ja, nu kommer vi på, og så kommer der nogle latterlige reklamer. Yay, hvor det kaldt det. Dejlige reklamer. Jeg skal lige slukke mig, for jeg har også livestreamet kørende, så jeg kan høre mig selv i mit headset, der ligger derovre, så... Ja, skal vi vente på de der reklamer? Mascara-reklame. Det er så meget mig, ikke, der har valgt, at skal være mascara-reklamer på. Så. Hvor mange af jer falmrede, de har fis reklame her nu? Og jeg ved godt, der er mange, der sidder og siger, Adblock, fuck jer lige nu. Husk en ting med Adblock. Der er et problem med, at alle bruger det, det er, at der er folk, der er hjemmesider derude, som lever på, at der kommer folk, der ser reklamerne. Og jeg vil sige, der er nogle hjemmesider, de fortjener du Adblocker dem. For der er nogle hjemmesider, de er virkelig, virkelig råhulsagtige med, hvordan de placerer deres reklamer. Og der er nogle, der er reklame, men... Det er lidt, hvordan det hedder, lidt fucked up, at hvis alle bruger Adblock lige pludselig, så går hele nettet lidt i kage, fordi det hele på nettet fungerer via reklamer. Så jeg plejer altid at have med, at, altså jeg har selv Adblock, men jeg bruger kun Adblock til hjemmesider, hvor at jeg synes, det er totalt hul i hovedet, de reklamer, de har. Det er mere sådan, at man skal være opmærksom på, at jo mere man bruger det, jo mindre begynder hjemmesider at kunne opstå. Bare lige for at komme med det. Men lad os komme frem. Der er en, der siger, hvorfor jeg har mediefag egentlig. Grunden til det er, fordi der var ikke, vi havde valget mellem tre fag. Den ene var noget med noget statistik. Fuck, hvor kedeligt. Og så var der noget andet, men det var godt nok kedeligt. Og jeg valgte mediefag dengang, vi skulle vælge i første G, så der var ikke nogen, der havde en idé om det. Alle i klassen valgte mediefag, så jeg valgte også mediefag. Jeg er glad for, at jeg valgte det, ikke? Altså, du må spørge mig, hvordan det gik. Jeg fik 12, så jeg har det helt fint med, at jeg fik den, jeg fik det fag der. Så det var et rigtig, rigtig godt fag for mig. Nå okay, og vi har lige en, der gerne vil have nogle Tumblr-spørgsmål her. Som Rita vil rigtig gerne have flere Tumblr-spørgsmål. Jeg tror, hun er ved at løbe tør for dem derinde. Måske. Så spam hende, måske. Hvis du går ind her. Kan vi lige se, her ligger vi lige et link. Office.dp. Som Rita.tumblr.com. Ah, okay, det var der noget af en stor en, den valgte at bruge der. Derinde. Lige dernede. Der kan I gå ind, og så kan I spamme som Rita med spørgsmål. Det kan hun godt lide. Hvad synes du om Carlo Brandt? Jeg synes, det var godt nok... Da jeg så det der, tænkte, det der kan ikke være serious, man. Jeg har ikke set, om han har lavet mere, eller hvad han har, men jeg synes, det var lidt komisk, det der, man sad med det der hestehoved på, og så sad han kun i underbukser nærmest. Det var lidt sjovt, alligevel. Hvad synes du om iOS 6? Jeg synes, det ser skuffende ud. Jeg har ikke prøvet det endnu. Jeg er udvikler, jeg burde egentlig installere det på min iPhone, men... Jeg har bare ikke fået det på endnu. Desværre. Lige nu spørger igen, jeg laver ikke shoutouts, ved mindre jeg selv synes indholdet er godt. Så hvis det er, så... Ja, det der med, at der kommer reklamer og sådan noget under her, det spørger mig blevet blokt. Der, jeg vil sige, der er det helt fair at bruge sådan noget. Hey, eksamener, jeg havde faktisk tænkt mig at lave en video omkring de sidste eksamener, jeg har været til. Men jeg er åbenbart kommet fra det. Men jeg har jo været til... Jeg skal altså, i 3. G skal du i hvert fald, igennem gymnasietiden skal du have 10 eksamener. Jeg havde en i 1. G, 2 i 2. G, og så skal jeg have 7 i 3. G. Og jeg har været igennem 6 eksamener nu. Jeg har været igennem mediefag, skriftlig matematik, skriftlig dansk, mundtlig matematik, L. Og hvad var det sidste? Har jeg nævnt 6 der? Det er... Jeg tror ikke, jeg har nævnt 6 af en eller anden grund. Det har jeg glemt. Men... Og så er der en, der havde skulle knytte sylten. Det var sgu da sjovt. Hvorfor kommer du så herind, taber? Skal vi se... Altså indtil videre, hvad jeg har fået af karakterer... Nå, det er design, jeg glemt.
Jeg har fået, indtil videre er det gået rigtig, rigtig godt, synes jeg. Jeg har fået 12 i mediefag, der er jeg slet ikke regnet med. Især fordi jeg næsten ikke var med til vores film. Og alligevel er jeg en af dem, hvor jeg er den for gruppen, der fik allerhøjst. Bortset lige fra en anden, der også var gruppen, der fik 12. Men han er så været den højeste i gruppen der. Og så var der skriftlig matematik, det ved jeg desværre ikke noget om endnu, men det gik rigtig godt. Så er der skriftlig dansk, det gik også rigtig godt. Tror jeg, men jeg tror ikke, det gik så godt. Og så har vi... så var der det sidste, det var der L, der fik jeg 10 i. Mundtlig matematik fik jeg også 10. Det var overraskende, jeg synes virkelig, jeg ikke havde fortjent det. Der hvor jeg kom ind, der stod jeg forventede, at jeg fik 4. Og så siger de, jamen hvis du vil give 10. Jeg var lige ved at spørge, om de mente det, om det var en joke. For jeg troede ikke rigtig lige på det lige i starten der. Og så her i design fik jeg 7. Men det var et fag, jeg ravnede ligeglad med. Egentlig havde jeg faktisk kun forventet at få 4. Så det var meget fint. Og du er en spørger, om I er sikker på, at Adblock, det sørger for, at du tjener penge på YouTube. Ja, du tjener ikke penge på det. Du tjener penge på reklameviews, ikke på videoviews. Så i det, at reklamerne ikke bliver vist, der tjener du ikke noget. Hvornår Minecraft, eller episode 36 af Minecraft Expeditionen kom ud? Når vi får optaget den. Et eller andet tidspunkt, det kan være, det bliver i morgen, måske overmorgen. Vi optager den, når vi får løst. Lige pludselig har vi bare løst til, ja, hey, skal vi ikke optage nummer? Okay, så gør vi det, så går det derfra. Ja, nu kommer der med spørgsmål om Spørg Kasper. Fint nok. Jeg havde faktisk tænkt mig at lave det som Ask Me. Den står faktisk som den næste video på min Ask Me liste. Og jeg kan ikke se noget galt i det. Jeg ved ikke, hvorfor folk er så spændt på at høre den der. For hvad er der at sige? Han er okay, altså. Så mere er der ikke at sige rigtigt om det. Jeg tror, at fordi alle altid kigger på den der med, at jeg sagde den der med, at jeg var skræmt. Altså, det der med, dengang jeg skrev det der med, jeg er skræmt. Det med, jeg mente den der, oh fuck, jeg er skræmt, ikke sådan, det var den der, hvor man mener det for sjov, ikke? Fordi man godt kan høre, at det han sagde var for sjov. Hvis man havde set hans andre videoer, jeg har set den der med, om han ville være YouTube-partner og det der. Der kunne du tydeligt se, at han mente det hele for sjov. Så det, ja. Sådan er det jo på nettet. Du kan ikke se, hvordan folk mener tingene, når du skriver det på tekst. Men ja, jeg tror, det er det, som der er at sige om det. Og hvornår jeg kan begynde at lave livestreams på YouTube, når jeg engang får featuren, men jeg har den ikke endnu, jeg vil gerne have den. Jeg vil gerne kunne livestream på YouTube, for så slipper jeg for at skulle uploade bagefter og sådan noget der, men desværre kan jeg ikke det endnu. Lad os se. Okay, der er en, der skal skide, om jeg vil hjælpe ham. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal hjælpe dig, men det kan være, at jeg kan tage en gummihands på og trække ud røven på dig eller sådan noget. Det kan være, det hjælper. Okay, som Rita er afhængig af spørgsmål, så der kan komme endnu flere dernede. Og der kan I spørgsmål, altså alle spørgsmål er noget, som Rita gør, kan I stille dernede. Hun svarer på det, og så kommer der sådan små søde tegninger til og sådan noget. Og I skal huske at tvinge hende til at lave en video af, at hun tegner de her tegninger her. Fordi det er så sjovt, det vil være sjovt at se. Hvad synes du om Bornholm, om I har været der? Nej, jeg har aldrig været på Bornholm før. Jeg tror faktisk, det eneste del af Danmark, jeg ikke rigtig har været. Hvornår jeg kan begynde at lave livestreams på YouTube? Det kan jeg, når jeg får det. Og jeg kan ikke sige, hvornår. YouTube er ufatteligt dårlig til det der med det. Om jeg er YouTube-partner? Jeg er teknisk set... Altså, jeg har YouTube-partner features, men jeg er partner med et andet netværk. Hvad synes du om Jeppe? Hvem er det? Og vi må se som Rita, jamen det må I spørge hende om. Det vil jeg egentlig sådan set lade hende om, fordi jeg vil ikke vise hende frem. Altså, det er ikke mit job at vise som Rita frem. Lad os se. Om der er 12 på de ting på Delix Stream? Ja, der er der, hvis du er heldig. Jeg vil sige, Delix Stream skal du holde dig fra nu. Jeg vil aldrig købe noget fra Delix Stream mere sådan rigtigt. På grund af én ting. Så lige sætter jeg lige her en lækkende. Og så. Her har vi en pakke fra Delix Stream, jeg har fået for nylig. Og ja. Der står den præcise værdi i dollar. Det vil sige, at Delix Stream skriver på, hvor meget det er værd nu. I det, der vil du, hvis du køber over for 80 kroner, får du 12. Og der snakker vi 250 kroner i gebyr. Så Delix Stream, lad være med at gå til den. Gå til de andre firmaer i stedet for, de er meget hurtigere.
Hvem som Rita er, det er min kæreste, så... hvor som Rita fra, er hun dansker? Altså, hun er teknisk set dansker, fordi hun er født i Danmark, men hun er kommer fra Malaysia af, altså hendes forældre kommer derfra. Og hun er min kæreste. Hvad skal jeg efter HTX? Jeg regner med, det bliver til universitetet med, hvad det hedder, med datalogi. Nu skal vi lige se her, fordi nu er der lidt tændt lidt lys her, synes jeg. Så nu skal I lige se et lille trick. Så her har vi en gammel dansk opgave. En flinkere fyr, wow. Det er en gammel dansk opgave, så skal I lige se, hvor har vi min tape. Så skal I bare se et lille trick her. Jamen altså, jeg bliver nødt til at gøre opmærksom på det, min kæreste, fordi folk spørger, hvem hun er. Prøv så, måske så. Så har vi min lampe her. Fuck, den skinner. Så gør vi det snart. Så sætter vi noget tape rundt om. Lige for at sætte papiret sammen. Nej, det holder. Jeg har prøvet det til tid, og nu skal vi selv, skal vi lige... Fokus, tak! Nå, mit kamera gider så ikke fokus lige nu. Den er lidt, ja, jeg kunne have været død. Fint nok, især med de kamera. Uff. Kan det få det? Hej kamera! Jeg er her! En eller anden grund gider mit webcam ikke lige arbejde sammen med mig lige nu. Det var da sjovt. Hvad gør vi nu? Vi kan lige prøve at slukke og tænde for webcam og sådan her. Nå, det ændrede ikke noget. Prøv at lige tage kameraet ud og sætte det på igen. Der har vi den. Og skal vi lige se, om jeg lige kan sætte... skal vi lige sætte formaten op. Sådan der. Sådan der, så kører det igen. Det var lige for at dæmpe lyset lidt fra den. Skal vi se, jeg ved ikke lige hvorfor det blev så langsomt. Nå, det kan godt være, at det bare var en dårlig idé der med mindre lys. Ja, det var det. Nå, fuck det. hvad for nogle andre hjemmesider end Dealxstream? Der er Focal Price, der er Everbuying, der er Buying Coins. Der er alle mulige sider. Kig på eBay. Det er det bedste sted at finde sådan nogle ting på. Skal vi se her. Er andre hjemmesider? Hvilken gamercomputer vil jeg anbefale? Det ved jeg ikke. Altså, det er svært at sige, fordi jeg går ikke... Jeg sidder ikke og kigger sådan 24-7 efter gamingcomputere. Men stadig bruger Punch-Up? Nej, det gør jeg ikke. Hvad synes du om Unboxing Danmark? Jeg ved det ikke, men jeg synes, det virker som et meget mærkeligt koncept at lave en channel baseret på unboxings. Jeg ved godt, jeg har også ting i unboxet med. Jeg har for eksempel denne her, som jeg ikke har fået pakket op endnu. Som jeg ikke helt er magt ved, om jeg vil optage det på YouTube, eller om jeg bare laver den her livestream. Og hvis det er det, så kunne jeg faktisk godt finde på at sætte min tripod op og det hele. Så kunne I faktisk se, hvordan jeg optager sådan noget her. Hvorfor jeg bliver kaldt Hesterobben? Det er jeg aldrig nogensinde blevet kaldt. Sjovt nok. Så jeg kan ikke se, hvor det kommer fra. Om jeg nogensinde er blevet genkendt på gaden, det er faktisk mange, der spørger om, at jeg er blevet genkendt. Faktisk ikke rigtigt. Jeg er egentlig aldrig nogensinde rigtig blevet genkendt. Jeg er blevet genkendt af en anden, men det var ikke på grund af YouTube. Så ellers er jeg ikke rigtig blevet genkendt. Jo, jeg blev genkendt en gang. Jeg var på min skole, der gik jeg, og så lige pludselig gik jeg forbi en, og så sagde jeg, hej Robin Kaja. Og det var bare sådan, wow, hej. Så det er alt, jeg har oplevet. Om jeg har været Everup? Ja, det har jeg været. Skal vi se her... Okay, Robin, jeg skal til eksamen i morgen, men nu sidder jeg og kigger på dig. Har du nogle gode tips til fremlæggelsen? Derefter hvad du skal, jeg vil sige, et godt tip til en eksamen vil altid være... Bare prøv, altså. Det bedste du kan gøre, det er bare at komme op og bare prøve. Lad være med at sidde og tænke på, at nu går det galt, nu dør jeg. Det går nok, altså. Bare ved dig selv, og hvis du ikke, og også et rigtig godt tip, jeg vil sige for mig selv, er at jeg forbereder mig aldrig stort set. Jeg kan finde på, hvis nu jeg har et PowerPoint, lige går igennem en gang og sidder og siger den på mig selv, men ellers ikke, fordi
Hvis du begynder at sidde og læse op på dine ting, sidder du nu for eksempel, du skal op i matematik, og så sidder der og læser 50.000 emner op, så gør du dig selv pisse fucking nervøs. Og det ødelægger din... Det kommer til at gå ud over dig selv, og du kommer ikke til at få det bedre, end hvis du bare havde været værd. Så jeg vil anbefale, gå op, tag det som det er det, og et rigtig godt tip er, mød op til timerne. Hvis du møder op til timerne, så har du en stor fordel til eksamen, for du ved det hele. Jeg håber, det var et godt tip. Jeg håber, det kan bruges. Det er i hvert fald det, jeg gør. Så jeg spørger, hvor styrke min brille er. Minus 1,75 og 1 minus 25. Ja, jeg har mærkelige øjne. De er forskellige styrker. Der var en, der lige kom en sjov lige før. Hvad synes du, Lukas Nielsen? Ej, for fanden altså. Jeg ved, han har lavet en channel igen for lidt siden, og nu begynder han at snakke gangstersprog. Ej, come on, Lukas. Jeg ved ikke, om han ser med her, men det er altså ikke godt, fordi man skal ikke spille perker som hvid person og sådan noget der. Nej. Så det gik han, det ved ikke helt, hvad der sker med det. Skal vi se her. Og hans kanal er lukket igen, så den er der ikke. Skal vi se... Altså, nu er ordet, jeg vil sige, ordet perker ikke et racistisk ord, fordi dem, der kalder sig det, er... Altså, problemet er, at folk har det der med, at... du er racist, ikke? Så nej, jeg er ikke racist. Jeg er imod racister. Men nu er det, at folk, som er den hudfarve, og som går ind for miljø, kalder sig selv for det. Så i det er det ikke, ikke længere racisme. Fordi når du selv kalder dig det, det er det samme som hvis du siger, at nørd var racistisk, men jeg kalder mig selv for nørd. Så det er ikke et skældsord for mig. Så. Sådan som den er, men at kalde mig racist er noget af det dummeste, du kan, altså. Om jeg snakker tysk? Jeg har haft tysk i folkeskolen, men det er sådan set også about it. Hvor meget tjener på min YouTube-partnership? Rigtig lidt. Det er næsten ingenting. Når du tænker på, at jeg får 300.000 views på en måned eller sådan noget. Så jeg er 300.000 views på en måned, så tjener jeg ikke en skid. Jeg får ikke meget mere end sådan 33 cent per 1000 views eller sådan noget. Det er ingenting. Jeg vil sige, YouTube, det er lommepenge. Mere er det ikke. Det er lidt småpenge, jeg tjener der. Det er rigtige, rigtige penge, de kommer ind ved at lave apps og så videre for andre og hjemmesider og sådan. Og jeg har svaret på, hvad jeg synes, jeg spørger Kasper, så I kan godt lade være med at komme spørgsmålene. Skal vi se... Hvad min yndlingsret er? Pizzaboller! Eller der var også sådan noget, jeg smagte over som Rita, der var sådan noget kaj med sådan noget, jeg tror der var svine eller lammekød i. Og så har man sådan nogle pandekager, du kalder for rotier, og de er sådan nogle, det hedder i hvert fald rotier, men det er sådan noget pandekageagtigt noget. Så skovler du så det der op på og sådan noget, og det smagte så godt! Det er sådan noget af de der små tern der, de er sådan mega sådan tykbar, du ved, der sådan, man tykker i med sådan, så smager de bare sindssygt godt. Fuck, det var lækkert. Pizzaboller og det der er noget af det, som jeg kan spise så meget af, indtil du simpelthen bare så ondt i maven, du ikke kan spise mere, og du bare vil ønske, du kunne få en bid mere ned. Og sådan er det generelt, ikke? Jeg kan godt lide alt det her med indisk mad og sådan noget der. Nå, nu får jeg lige en rettelse der, man siger rotti, ikke rotti. Skal vi se her. Om jeg har en online Minecraft-server, der er faktisk en del, der har spurgt mig, om jeg vil lave en Minecraft-server. Og jeg har faktisk en dedikeret server. Altså, jeg har en... Jeg har faktisk en server, som der har plads til en Minecraft på. Men jeg ved bare ikke helt om det, så skal jeg, altså problemet er, så skal du hen og lave alt det der fisk med at styre griefer og alt det der World Guard shit og alt det gider jeg ikke til. Så hvis der engang er nogen, der vil lave en Minecraft server, som folk kan join og sådan noget der, som vil donere den til min kanal og så videre, fint, men ellers så gider jeg ikke. Så skal vi se her. Om jeg har spillet Skyrim? Jeg har spillet det i en halvanden time. Jeg tror måske, jeg bare lige skulle sætte mig lidt ind i det, men jeg synes, det var lidt kedeligt, og det kunne være, at jeg bare prøvede det hurtigt.
Om jeg snakker med nogle af de kendte YouTubere på Skype eller lignende? Nej, jeg gider faktisk ikke rigtig snakke med folk fra YouTube på Skype. Jeg vil gerne beholde den for mig selv. Hvad synes du om Kullal Halvorsen? Den tror jeg faktisk, jeg før har sagt, men han er okay. Altså, jeg har været over ved ham. Altså, det sjove var, at jeg i starten, dengang jeg så ham, da han startede, der synes jeg, han var lidt mærkelig, men ellers synes jeg faktisk nu, han er en fin person. Jeg har været over ved ham. Så det er sådan, at jeg har intet imod ham. Og jeg siger også, altså hans video, jeg kan finde på, at han er en af de få danske YouTubere, hvis videoer jeg faktisk ser. Så det siger noget. Ellers så ser jeg ikke rigtig nogen danske YouTubere, for jeg synes som regel, at danske YouTubere er kedelige. Nok fordi, der er ikke rigtig så meget indhold, som jeg er interesseret i. Og jeg har hørt, jeg er lidt af en hjerteknuser, ikke? Jeg ligner bare en hjerteknuser, ikke? Altså, jeg er den største hjerteknuser her. Totalt, ikke? Det var et sjovt spørgsmål. Og det der med hjerteknuser var for sjov, by the way. Jeg er ikke en hjerteknuser. Om jeg ser fodbold? Nej, jeg synes fodbold er røvkedeligt. Så det er rigtig rart at vide, at både Holland og Danmark er ude nu. Så hører vi ikke mere om det. Nice, så slipper jeg for at høre mere om EM. Er der 314, der ser mig? Okay, sindssygt. Altså, det overrasker. Det er overraskende. Jeg synes, det er overraskende, at der faktisk er så mange, der sidder og ser min... sidder og ser det her livestream klokken kvart i 11 om natten. Det er ret sygt, men det er rigtig, rigtig fedt. Pow. Okay, skal vi se. Ja, jeg skal nok prøve at gøre noget med de der spammer der, men... skal vi se. Hvor lang min sensor der er. Jeg ved ikke, hvor lang min sensor der er. Skal vi se, om jeg skal starte op til endnu en eksamen. Ja, jeg har en eksamen endnu, og det er det, der hedder SO2. Og det udkommer. Men det her om 8 dage, det er den 26. juni, det er min fødselsdag desværre. Men det er så også på min fødselsdag, jeg bliver student. Så jeg bliver student præcis, når jeg bliver om 19 år. Når den der pakke der. Hey, folkens. Vi har en pakke her. Lige her. Hvad siger I til, at jeg optager den her til YouTube? Det vil sige, I ser mig faktisk stille stativ op, sætte mikrofon til det hele, og ser mig pakket op. Tilbud! Jamen, så gør vi det. Så... nu skulle jeg egentlig lige have haft en klud over på mit bord, fordi der er kommet lidt snask efter te på. Men så må vi lige leve med det. Så henter vi lige mit stativ. Og nej, det er ikke en stjernekikkert, jeg har. Eller en stalkerkikkert. Oh shit, nu smager min lampe. Stativ. Og hvis jeg ikke bruger det, så flipper folk ud. Så jeg må hellere bruge det. Så skal vi lige sætte det op. Nu skal vi lige vente den rigtigt. Jeg plejer at optage min unboxings lige her, eller på sengen derovre, og det bliver lige herovre nu, så kan jeg også se, hvad det er. Nå, okay, jeg har åbenbart knækket den også. Det var da nice. Helt godt. Skal vi se her. Vender vi lige ned. Ja, den kan ikke låse mere. Hvornår fanden er det sket? Nå. Det går nok. Så tager vi... om jeg drikker gajol. Gajol er virkelig lækkert. Så det gør jeg. Så tager vi iPhone her. Og sætter den på. Sætter den på camera mode. Obviously. Og nu til det mere besværlige. Så tager vi... sætter den op. Gør den klar. Sætter den på, så vi kan se noget. Nej, gajol, det er fucking awesome. Det er nok noget af det mest lækre, der er. Sådan her, så har vi lige åbne værktøjet, så jeg skal finde noget af værkerne. Men så sætter vi lige mit webcam herover. Så kan I se nogenlunde det der område her, som man kan se i videoen. Og så har vi min Blue Yeti, den står lige der. Og
Hey, så I får faktisk et live view i produktionen af en video. Så her har vi mit, det her det er mit homemade cable, eller cable thing, kabel. Det her kabel har jeg selv lavet. Den skal ikke fokusere på min mikrofon fail. Men det her det er det kabel, jeg selv har lavet, som der går til min iPhone, den her del her, og der går til min Blue Yeti. Så jeg sætter den i her, i min mikrofon. Og så sætter jeg så den anden del op i iPhone, og så er vi sådan set klar til at optage. Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg vil gøre med det der med, at den er fokuseret på Yeti'en. Det var sgu lidt irriterende. Skal vi lige se, om jeg lige kan gøre noget ved det. Ah, det er svært. Skal jeg flytte den? Ja, sådan der. Nu er vi der. Så skal vi se her, at den er helt klar. Skal vi lige flytte min mus, for ellers så bliver den bollet. Ja, der går en del i at skulle gøre det her. Og ja, jeg har en Rubik's Cube lige her. Sådan der, så skal vi se. Lad os pakke den op på video. Og så ser vi, hvordan der... Oh shit, nu har været tabt, det jeg vil åbne op noget i dag. Så sætter vi den lige klar. Det plejer jeg at gøre, at jeg plejer at åbne den her... jeg plejer at åbne recorder-appen og ser lige, om mit kabel virker. For jeg har før været ude for, at jeg optog en, hvor kablet ikke duede, og så virkede det bare ikke. Ja, det var fint. Ja, undskyld for, at I fik den der høje lyd der. Det må jeg undskylde. Det havde jeg sgu ikke lige tænkt over. Så tager vi lige kameraet op. Lige sætter den sådan der. Og nu er vi klar. Så ja, det tager en del tid at sætte op hver eneste gang. Desværre. Så. Så er vi klar til at pakke lort op. Så plejer jeg at sætte mig lige her. Og så trykker vi. Ja, vi har en pakke her fra USA af, og det sjove er, at den her den har kostet $10 at sende. Så det har været noget en dyr forsendelse, det her. Ja, desværre har jeg så betalt $11 for fragten. Men jeg ved ikke, om I kan gætte, hvad det her er. Det her det kan måske være et hint for, hvad at indholdet af den her pakke er. Og det er, ja, det er noget, jeg har ventet på. Det sjove er, den her tog kun to dage for mig faktisk at komme frem. Så det er virkelig, virkelig utroligt, det kunne sende så hurtigt. Det sjove, også det sjove var, at i adressen havde de valgt at skrive mit postnummer og min postnummer i stedet for min, i stedet for, hvad det hedder, selve bynavnet. Men lad os åbne op, og jeg må ikke åbne op med min børnsak, så det bliver en harddisk den her gang. Den åbner faktisk rimelig godt, og det er sådan en harddisk holder for en gammel bær, hvor der sidder en 16 GB harddisk i den. Åbn op. Og ud kommer der. Ud kommer der to CD'er. Og ja, det er, skal vi se her, er der nok der er lys på sådan cirka. Det er to CD'er for, det er to selvbundet CD'er. Det er det nye album fra. Det er Wish Upon a Black Star. Det faktisk sjovt nok, det er nok den første gang, han nogensinde har købt musik, og synes, han fortjener det. Hvis I ikke ved, hvem det er, så kan jeg sige, det er en af de bedste kunstnere, der er. Han er fucking awesome, og han, det er nok, altså, hvis der er nok, der er noget for enhver i det her. Og selve det her, det har kostet $20 for både Deluxe og Normal Edition, så... Det er første gang, jeg nogensinde faktisk har købt sådan noget der. Så skal vi pakke den ene af dem op, så pakker vi den her op og ser, hvad indholdet er i den. Sådan der. Og det er dem her, den følger det design, de har lavet de andre gange. Og ja, det er lidt reklame for, men jeg synes, han fortjener at få reklame selv. Eller? Han er rigtig, rigtig god. Og altså, hvis han ikke har lavet noget musik, som... hvis han slet ikke har noget musik, som du kan lide, så er der altså noget mærkeligt ved det.
og det jeg skal lige sige, det er optaget, mens jeg laver livestream, så hvis det er lidt underligt, så er det det. Men her har vi så selv disken. Og der er så to i her. Jamen, det er egentlig den eneste instrumentale. Og så er der, ja, booklet og sådan noget der. Ja, ellers ikke. Så jeg vil anbefale i hvert fald, at I tjekker ham ud, og tak for så meget. Ja, okay. Jeg tror, det blev en okay for en okay, man hedder, unboxing af det her DMS her. Og at det blev fint, men ja, sådan er det at optage de her videoer. Nogle gange, så hader jeg det resultat, jeg får. I det her tilfælde tror jeg faktisk, det blev et okay resultat, jeg har fået lavet. Men det er ikke altid et resultat af de her live, af de her unboxings, som bliver lige gode. Problemet er, når jeg, altså, efter hvad det er, jeg optager, kan jeg nogle gange optage det om igen. Men lige det her tilfælde her, er det sådan lidt, hvis jeg fucker det op, så er det fucked up, og så kan jeg ikke gøre noget ved det. Og sådan er det. Men lad os se her. Lad os lige sætte det. Hvad er det? Yndlingssang med Selveller. Åh, den nuværende kan måske være nogle af de rigtig gode, der er lige nu, som der er, som jeg rigtig godt lige nu. Der er en, der jeg altid godt kunne lide, det var So Long Sentiment, og så var der Black Star, der er sådan den nye. Og der er også en, der hedder Unshakeable. Det sjove er, at den er faktisk godt dubstep indeni, men det er ikke overdrevet dubstep, så det er fint. Men whoopsie, pakker vi den væk. Tilbage på plads med den lige om lidt. Okay, der var nogen, der gerne vil se mig lave en Rubik's Cube. Vi kan prøve og se, om det lykkes. Så den skal blandes, og det skal siges, jeg har ikke lavet Rubik's Cubes i meget lang tid nu. Så det er muligt, at desværre ikke går så godt. Jeg har lige fået smidt en 22 ohms resistor color code i hovedet. Hjælp! What? Jeg forstår ikke lige, hvad du vil have, men hvorfor jeg kører Metallica? Ja, jeg ved, Metallica er ikke nogen af dem, jeg har, men jeg hører metalmusik. Jeg hører sådan noget som In Flames og Scar Symmetry og Of Mice and Men og sådan noget der. Nej, nej, nu kom som Rita, lav en Shunice video. Hvis ikke det er en Shunice er, så er det en dude på YouTube, der æder alt. Hvis du udfordrer ham til at drikke motorolie, så drikker han motorolie, og det er ikke for sjov, det gør han. Så det er virkelig skræmmende, at han bare lige drikker sådan en hel flaske motor, sådan, fuck. Skal vi se. Lav en epic meal time, det kunne være sjovt. Altså, der er mange, der har spist et kilo bacon, det kunne være, det kunne være sjovt at forsøge som et halvt kilo, men jeg tror ikke, jeg vil komme indbord, selvom bacon er awesome. Hvorfor ikke sætte hår? Hvorfor skulle jeg sætte hår? Altså, hvad fejler det? Skal vi se. Hvad vil du gøre, hvis Samarita slog dig? Jeg vil slå tilbage. Sådan der. Nu har vi blandet den rimelig godt. Lad os håbe, jeg kan løse den her hurtigt nok. Det er langt siden vi sidst har løst en Rubik's Cube, så det kan være, det er på en total epic fail. Så lad os lige se. Bare lidt den tæt på. Ja, den er rimelig blandet, ikke? Jeg har ikke kigget, mens jeg har blandet den, så jeg kan ikke gøre for, hvis det ikke er blandet så godt. Men skal vi se. Hvad der er med de forskellige ting, der er nogle nemme fælder. Okay, så prøver vi. Er I klar? Fuck, hvor er jeg slået til det her i dag, mand. Jeg havde det der med, kender ikke det der med, at man sidder der, og man er rigtig god til det normalt. Men lige så snart du sådan optager det, som andre kan se det, ikke? Så går det bare ikke så godt, fordi så begynder man at tænke for meget over det, man gør, i stedet for at man bare gør det. Sådan, ah for fanden også, mand. Hvad fanden laver jeg? Ja, jeg kan gøre det her på 48 sekunder, hvis jeg gør det godt, ikke? Men det her tilfælde her, der går det sgu ikke særlig godt. Det bliver en lidt anden lortomgang der. Okay, vi har i hvert fald selve bunden er der nu. Og den er gul, men lyset fucker det lidt. Min rekord er på 48 sekunder, men det samme med min egen Rubik's Cube, det er min lillebrors. Så den er også lidt mere besværlig, fordi den her, den er har nogle bedre joints, og har en lidt anden måde at rotere på. Jeg skal lige have den her op, så jeg nok lige kan se, at jeg ikke bare sidder og fusker. Sådan der, nu har vi det der klar. Wup, wup, wup. Ah, nej. Så skal jeg krydse.
sådan der, krydst op, sådan der. Nu har jeg lige fucket den op, eller hvad? Jeg hader det der med, jeg kan, det er så svært, når du sidder og optager det, fordi du tænker på helt andre ting, når du gør det. Sådan der, der var den. Nu har vi den. Nu mangler vi bare det sidste, oppe i toppen. Og din nemme. Skal vi lige se. Sådan der, det sidste step, og så skal vi bare køre den tilbage. Okay lady, slap af. Nå, nu har jeg fucket den op, fordi jeg ikke tænker over den. Ja, okay, jeg ved godt, det er godt nok epic fail. Det kan jeg godt label som Robin prøver at løse en Rubik's Cube epic failer, fordi han fuckede den op til sidst, fordi at der folk kigger på den, dammit. Ja. Men han hedder 7922, ham den anden der. Fuck my life. Hvorfor skal jeg lige fuck op i den? Jeg har lige siddet og løst den for sjov lige før jeg begyndte livestreamet, og så kan jeg ikke finde ud af det, når jeg endelig er i gang med det. Fucking dammit. Nå. Om jeg har hørt om RuneScape. Jeg spillede RuneScape før i tiden, dengang jeg var mindre. Og men det er bare ikke, jeg spiller det ikke mere. Om Everbuying. Jeg synes, det er sjovt, at Everbuying prøver at få dig til at lige snyde lidt til at betale 1 dollar og 13 i fragt. Men altså fint. Jamen, yndlings-YouTuber er CS188. Er en af de rigtig, rigtig gode. Han er rigtig god til poop. Så er der EV-blog. Rigtig, rigtig nørdet blog. Hvem er der ellers, der er rigtig gode nu? Jeg kan ikke lige komme på nogen, som jeg ser for tiden. Lokum så klæde. Okay. Skal vi se. Okay, der er en, der spørger om Super Diamond Mind robotten, når nogensinde bliver released. Jeg tvivler meget på, at jeg nogensinde udgiver robotten. Men der er en ting. Fordi at grunden til, at jeg ikke vil udgive den, er fordi, jeg vil ikke have problemer med kommer vi ind og sådan noget der. Jeg vil ikke have problemer med, at der lige pludselig er nogen, der udbenytter det. Men jeg har fundet sådan lidt ud af, at selve det at spille Super Diamond Mine til for poletter, er en rigtig dårlig idé. Hvis du vil have mange poletter, skal du bare spille Picture Logic og lave en makro, der bare kører den igennem. Så har du 4.400 poletter på ingen tid. Så det kunne godt være, at jeg releaser den som open source engang. Men jeg vil sige, lidt når du ser den deltagelse, jeg fik på min YouTube script, det der script jeg har lavet, der kunne min YouTube vinder i giveaways, så ved jeg ikke rigtig, hvor meget interesse jeg har i at udgive det, fordi jeg ved, der er ikke nogen andre, der gider at udvikle med på det alligevel, så det er sådan at prøve at lave et koncept, hvor folk kan udvikle med, så der er ingen, der gider det, og så er der bare sidder og henter der og bruger det ting med. Det er sådan lidt, ja. Kan jeg booste min computer sådan dobbelt så hurtigt? Hvis du finder noget flydende nitrogen, så kan du godt. Så kan du hælde det på din processor, så du har sådan en lille rør, og så hælder du det i det. Og så kan du overclocke den til måske det dobbelte, hvis du er rigtig, rigtig heldig. Ham der spiste alt, han er ShoeNice22. Hvor lang tid mig som Ritter, vi har været kærester? Vi har været kærester i halvandet år. Og her den 26. som min fødselsdag, også da jeg bliver student, der har vi været det i 19 måneder. Hvad mærker mine briller er? Så okay, jeg ved ikke rigtig, hvor kendt er mærket, jeg er ikke så opmærksom på det, men jeg ved ikke, om man kan se det, skal vi lige prøve. Den havde lige fokus lige før, kom til fokus igen. Kan man se det, kom. Ja, man kan se det nu, ikke? Hvis I ikke kan se det, så står der Burberry. God damn it. Men hvad min yndlingsbog er? Jeg gider ikke læse bøger. Men hvis det skulle være en yndlingsbog, skulle det være nogen om hacking og så videre der, om at reverse engineer ting. Det kunne være sjovt. Hvad synes du om min største del af min fanbase har en IQ under 80? Altså jeg synes det er virkelig irriterende at få det der totalt åndssvage spørgsmål igen og igen. Og det er ret irriterende at få et spørgsmål, som man allerede har svaret på, som der ikke vil gøre andet end bare lige at søge på den op i mit søgefelt, op i min channel. Så det er lidt irriterende. Hvad synes du om legalisering af hash? Altså det vil løse en del problemer at gøre det lovligt, men jeg vil sige det er stadigvæk. Altså godt nok siger folk, at det er ufarligt, men det er ikke ufarligt. Og sådan er det, okay.
Det er ufarligt i små mængder. Og det er nok også der, at de folk tænker på det. Altså, hash er ikke farligt i små mængder. Altså, hvis du ryger det en gang eller to gange, så sker der ikke noget med det. Men hvis du ryger det rigtig, rigtig meget, så er det farligt og skadeligt. Men sådan er rygning også, selvfølgelig. Så det er en af de mindre farlige ting. Men ja. Om jeg vil lave en texture pack? Nej, jeg er ikke kreativ. Så skulle der som Ritter, der lave en texture pack, hvis jeg ikke kan få det lys lidt bedre. Det var bedre. Hvad min fremtidsplan er, ja, tag universitetet nu, når jeg er færdig med gymnasiet, så ser vi efter det. Er du vild med nougamus? Det har jeg ingen idé om, hvad det skulle være. Hvad min mening om rygning er, jeg synes rygning er så tårnederen, og det er virkelig sørgeligt, når du ser folk, som du bare står der og skal ryge, og de kan ikke holde til at ryge sådan et, ej, come on mand, det er dit eget problem, du kunne bare lade være med at begynde med det i første omgang. Og det irriterer mig med rygning, det er folk, som der sidder og der er sådan nogle totalt assholes, som ikke tænker på andre. Jeg har før haft, hvor jeg stod i busskuret og ventede på bussen til skolen, og så stod der en fucking douchebag af en pige derinde. Hun stod lige bag ham sådan, så det var sådan lige bagved, alle sammen, og så står hun og tænder en cigaret og ryger os alle lige i fjeset. Jeg var så tæt på, hvis bussen ikke var kommet, der havde jeg vendt mig om og sagt, fuck dig, dit røvhul, kan du ikke lade være med det pis? Og det mener jeg, sådan noget kan jeg finde på, fordi det pisser mig virkelig af, at folk kan gøre sådan nogle ting der. For det er virkelig, virkelig respektløst, at stå inde bag et busskur, og så tænde cigaret, og så stå og ryge ud over alle sammen. Skal vi se. Hvor jeg bor i Danmark, jeg bor på Fyn. Hvad klasse jeg går i? 3. E. Men det siger nok ikke så meget alligevel. Om jeg laver en video, hvor jeg viser rundt i huset. Jeg laver en video, hvor jeg viser rundt i mit værelse. Den kan I stadig finde. Jeg tror, den hedder Room Tour 2011 eller 10 eller sådan noget. Der kommer måske en Room Tour en anden gang, når jeg har fået ryddet op, fordi det ligner noget lort dog. Og man kan bruge PlayStation 3 webcam til en PC. Ja, det kan du. Det brugte jeg faktisk før i tiden. Du kan installere det her CLI. Så kan du bruge de PlayStation 3 webcam på din PC. Hvad jeg synes om homovielser, det er faktisk et sjovt emne nok, fordi, altså, det er et meget tabubelagt emne, det der med det, og jeg synes, hvorfor ikke bare lade dem, altså, jeg forstår egentlig ikke det der princip med, at det er så slemt, at nogle homoseksuelle bliver gift. Hvad er problemet? Det er jo bare, at de får en titel. Så mere er det, altså, jeg forstår ikke problemet med det der. Nå, hvad jeg har omme bagved mig, det er tegninger, og alle tegningerne er tegnet af som Ritag. Undtagen lige den der op, den har jeg tegnet sammen med hende, da vi var sammen for noget tid siden. Der er ingen, der spørger, hvorfor er du bøsse? Det er jeg så heller ikke. Det, altså, det ville da være underligt, hvis jeg var det, når jeg har været kæreste med en pige i 19 måneder snart. Det er sjovt, at folk altid har den der, det er sådan, jeg synes, det er en sjov stereotyp mening altid, folk altid har det sådan lidt, ej, men dig kan vi ikke lide, du gay, ikke? Sådan, nej! Sådan fungerer verden altså ikke. Skal vi se. Men jeg vil lave en let's play på The Walking Dead. Jeg har det ikke. Så nej, jeg kan ikke. Hvor tit jeg ser som Rita, desværre. Altså, jeg ser ikke som Rita tit nok. Desværre, fordi vi har et problem med, at vi bor meget, meget langt væk fra hinanden og sådan noget der. Så det bliver ikke så meget mere en ferie. Desværre. Men til gengæld, så er det så også en hel ferie af gangen, vi er der. Så. Godt nok er det ikke så tit, men ja, altså, det er næsten over en uge hver gang, så det er fint nok. Det går, vi kan godt overleve det. Skal vi se. Hun bor i Ungarn. Ja, hun bor totalt meget udland, hun bor på Nordjylland, så der er lang vej. Og mig som Rita sammen, når vi optager Minecraft, jeg ville ønske det, men desværre er vi kun på Skype. Om jeg kan lide Justin Bieber? Nej, kan jeg ikke. Jeg synes, det er nederen musik. Om man kan lave en normal harddisk om til en ekstern harddisk? Sagtens, det kan du godt. Altså, hvis nu du ser det her, den harddisk, der kommer fra en bærbar, den 16 GB harddisk. Og den her harddisk her, kan du faktisk bare købe en lille enclosure til, sæt den i, bam, ekstern harddisk. Så det kan du sagtens. Hvilken musik jeg hører? Sådan noget som det her.
Og hvad med en reklame, ikke? Ja, undskyld, det er lidt reklame, men... Jeg synes, fortjener den. Så... om jeg vil købe GTA 5, når det kommer ud? Måske. Måske ikke. Så vil jeg gerne have en bedre PC-port, end de lavede. Det der. Skal vi se... Hvad mit yndlingsslik er? Surt slik! Det er lækkert! Og skal vi se... Hvad er ellers også rigtig godt? En rigtig, rigtig god ekstra ting også. Det er chokolade og karamel og sådan noget. Jeg kan egentlig generelt næsten lide alt slik. Jeg er rigtig, rigtig slikken. Så... Ja. Åh, hvad er det? Jeg har mere at drikke. Yay! Jeg er tørstig. Ellers havde jeg stoppet nu, hvis jeg ikke havde mere at drikke. Hvor heldig. Hvornår var det egentlig, jeg begyndte med den her Arsmi-runde der? Var det ikke 22.15? Det er sådan... Jeg vil ikke lave det alt for langt. Og hvis nogen spørger, hvad det er, så er det 7-Up. Og det var bare lige noget ved at stående. Og min kæreste er nuttet? Ja. Om jeg har nogle gode råd til at starte hurtigt, kom hurtigt frem på YouTube. Vær dig selv. Lad være med at lave noget, som alle andre gør. Jeg vil sige, det er ret, jeg synes, det er lidt komisk, ikke? At lige siden I, altså, det var mig, det sjove var, at, altså, nu ved jeg godt, der er nok nogen, der vil sige, åh, hvor du selv fed, åh, hvor du bare, hvor du bare god, og hej, du er så fantastisk, ikke? Men, altså, siden jeg fik AskMe's over for det engelske, det kan I sige, hvad I vil, ikke? Men altså, lige siden at jeg begyndte på AskMe's, og der, jeg fik ideen fra nogle engelske YouTubere, der begyndte alle på det. Alle begyndte på det AskMe's nu. Og det er måske lidt sådan et prøv at finde på noget originalt i stedet for. For i det, at du altid laver AskMe's, eller alle begynder at lave AskMe's, det er ikke rigtig den måde, du starter op på. Lav nogle videoer, du gerne selv vil. Altså, jeg laver videoer, hvor jeg sidder og pakker ting op, jeg sidder og viser nørdede ting, jeg viste, at jeg havde lavet det her med fjernsyndæmsen, eller PC-fjernsynet herovre lige før i dag, og sådan noget. Så, lav det, du gerne selv vil. Fortæl om dine interesser. Så skal der nok være nogen, som der gerne vil, der skal nok være nogen, som synes, dine interesser er sjove. Og hvad er sjovt ved, at alle bare kender dig for, okay, det er dig, der laver AskMe's. Det sjove er, hvis folk også kender dine interesser, og det er det, der er det sjove ved det. Altså, ja. Jeg ved godt, nu er der en, der lige kommer med no offense, du har taget AskMe's unboxings for andre. Altså, har du ikke hørt efter? Jeg har lige sagt, at jeg fik idéen til AskMe's fra engelske YouTuber, så det er noget pis at komme med. Og unboxings, hvem gør ikke det? Et ekstern grafikkort. Det kan du godt, men jeg ved ikke, hvor du vil købe det. Skal vi se... Om jeg kan lide Red Bull? Nej, jeg synes ikke, Red Bull er godt. Altså, jeg ved ikke, hvorfor alle er så vilde med Red Bull. Jeg synes, i forhold til, hvad Red Bull koster, så er det virkelig dyrt, i forhold til, hvad smager i, hedder det. Jeg kan meget bedre lide alle de her billige energidrik, men der kan du få to eller tre energidrik til samme pris som en Red Bull. Hvorfor købe Red Bull? Det var bare den første, og alle smager alligevel næsten ens. Men tjener penge på stream? Nej, det gør jeg ikke, men jeg ved ikke rigtigt. Hvis jeg havde min livestream på YouTube, når jeg engang får det, så ved jeg ikke, om jeg vil tjene penge på det eller ej. Det er spændende at se. Skal vi se... Om jeg har en fast indtægt? Nej, det har jeg ikke, men jeg er freelancer. Så jeg får indtægter alt efter, hvor mange opgaver jeg får. Hvor mange folk, der sender mig opgaver at lave. Skal vi se... Jeg fandt en stor gevinst i onsdag lotto, og søger en at dele den med. Du må godt give mig den. Lad os se... Om jeg plukker øjenbryn? Nej! Altså, ligner jeg en, der plukker øjenbryn? Om jeg har en registreret virksomhed? Nej, det har jeg ikke. Jeg har faktisk kigget en del på det her med at registrere en virksomhed og sådan noget der, fordi det ville være smart, at jeg havde et CVR-nummer til det her med at sende fakturaer og alt det her. Men indtil videre synes jeg, det virker alt for overskueligt, alt det der med, at du skal oplyse alt muligt shit og sådan noget, det holder jeg mig bare fra indtil videre. Skal vi se...
Altså, det, der er nogen, der spørger om det der med at reparere iPhone, sådan noget problem der. Hvis I bor meget langt væk, skal I til at sende den til mig og sådan noget, der bliver det et problem, ikke? Og der var også en, der spurgte mig, om jeg havde jailbroken min iPad, og det har jeg selvfølgelig. Alle mine ting bliver hacket, hvis de kan. Altså, jeg har den der med, hvis noget kan hackes, så bliver det hacket. Fordi så kan jeg gøre, hvad jeg vil med det. Jeg gider ikke alle de der restriktioner, der udviklerne ligger på mine ting. Hvis jeg køber ting, så skal jeg gøre kraftigt med, hvad jeg vil med dem. Og så kan de op i røven med dem. Det gider jeg ikke. Så. Okay, der er en, der spørger, hvad jeg synes om, der er en, der reuploadet, kære Lukas. Altså, jeg synes, det sjove er, at jeg ikke slettede videoen, så i det, så går jeg så op. Jeg spørger altid dem, sådan, der uploader sådan noget der, om kan jeg ikke lige fjerne, fordi den findes faktisk stadigvæk. Så det er faktisk i det, at du uploader en video, som allerede eksisterer på en anden channel, laver du problemer for dig selv. Det mindste er altså så ikke folk, der begynder at... Altså, jeg synes, det er lidt komisk, det der... Altså, jeg synes, det er meget komisk, dem der, som der har ligesom mig, der kan tjene penge på YouTube-videoer, og så vælger at uploade andres videoer. Det er slemt, for det er direkte sagsanlæg der, lige foran en. Jeg forstår ikke, folk gør så dumme. Det er dem, der for eksempel uploader tv-shows og sådan noget der. Det er så dumt! Monster Energy, blå, grøn versus blå på skuld. Jeg har ikke smagt andre end den ene. Jeg har den ikke liggende anden mere. Jeg tror, jeg har lagt den væk. Hvorfor jeg ikke kan streame på YouTube? Desværre kan jeg ikke det endnu. På et eller andet tidspunkt får jeg det. Hvad jeg tager for at lave en apps-koster hjemmeside? Jeg burde egentlig lave en prisliste på min hjemmeside. Men ja, indtil videre, så er det alt efter, hvad meget jeg skal lave, og hvor meget der er i det. Det er svært at sige. Jeg kan ikke bare sige, om jeg tager 5.000 kroner for en hjemmeside. Men det er efter, hvor meget man skal have, ikke? Hvis du skal have en hjemmeside ligesom min egen, altså robsrop.dk, hvor det er et portfolio, en meget, meget simpel hjemmeside med et lille simpelt design, så er det nok ikke mere end 1.500 kroner eller sådan noget, det kommer til at koste. Men det er sjovt, at der er mange, der forventer det her med, at når jeg laver en hjemmeside, det kommer til at koste 500 kroner. Det koster altså 1.500 til 2.000 kroner eller sådan noget for en simpel hjemmeside, for der er altså en del arbejde i det. Så, og ja, by the way, prøv at tjekke robsrop.dk ud og sige, hvad synes I om den hjemmeside? Jeg kan lige prøve at sende det. Bare lige for at høre jeres meninger, nu får jeg gang til at mæsse lort også, men det kører nok. Så lige prøv at se, så lige gå ind her på, prøv at gå ind på det link, der kommer frem ned i bunden der. Hvad synes I om selve layout og alt det der, der er der? Og nu som Ritter utilfreds over hans link forsvandt. Det mest underlige, jeg har købt på eBay. Det kan næsten ikke være, jeg ikke købt på eBay snart. Hold kæft, man, jeg købte bare shit derinde. Noget underligt, det ved jeg ikke. Men der er godt nok mange mærkelige ting. Hvornår kommer jeg nu, hvis jeg kommer til Android? Når jeg engang får lavet det, jeg er ikke færdig med det. Og jeg er ikke rigtig kommet i gang med det. Hvordan du laver en ekstern harddisk? Hvis du har en 2,5-tommer harddisk, så kan du købe et lille 2,5-tommer enclosure på eBay. Det er rigtig billigt. De koster omkring $6 stykket. Det er omkring 30 kroner. Og så sætter du bare harddisken i, og så har du USB-kabel lige så fint, og så kører det. Hvis det er en 3,5-tommer, lad være med at lave det til en ekstern harddisk. Fordi ekstern harddisk skal ikke være 3,5 tommer. Det siger jeg også altid til folk. Når du ser det der harddisk, hvor du får en 2 terabyte harddisk til 500 kroner eller sådan noget der, sådan ekstern, lad være med at købe det, fordi det kræver en strømforsyning, og i det, der er det slet ikke noget værd mere. Hvad er det værd at have en ekstern harddisk? Hvis for du skal bruge den, skal du have en strømforsyning på, du skal hen og sætte den i stikkontakten og sådan noget. Det er meget, meget nemmere bare en harddisk i den her format, du bare lige kluk, så sidder den og så kører det, ikke? Så, nej, lad være. Og ja, jeg har lige et eksempel på en enclosure, for jeg har faktisk en liggende her. Sådan her. Det her. Skal vi se. Der er en, der spørger, om jeg kender andre danske YouTubers som Stupid Egg Aagaard. Jeg så ham faktisk dengang, han begyndte. Så, ja, jeg kender ham sådan okay. Jeg har ikke rigtig set dem længere, men jeg så ham dengang, han begyndte med det. Hvis du ser, der har vi en, det er den gamle en, det er en IDE harddisk, men
Det er en 40 GB. Og her har vi et enclosure, som har en adapter og et USB-kabel. Og så sidder der et USB-stik der. Så det fungerer med sådan en her. Du har adapteren, du sætter den på. Rammen. Sådan der. Nu er den faktisk ekstern. Så sætter vi den i kassen. Og jeg ved godt, du teknisk set skal jo lige sørge for, at du ikke er statisk ladet først ved at røre en... noget, der er jordet, men den har det på 40 GB, det står nok virker. Og så sætter du bare din kabel i. Ja, det er USB-kabel, sådan der. Done. Så, ja. Simpelt at lave, hvis det er en 2,5 tommer. Hvis det er en 3,5 tommer, er det meget, meget mere værd. Og igen, så har vi som Rita, der rigtig, rigtig gerne vil have flere spørgsmål. Hun har ikke fået så mange den her gang her, og hun vil rigtig gerne have nogen, der er sjove at svare på og sådan noget der. Så, hvis I sidder derude med et spørgsmål til som Rita, så kan I sende en derovre. Hvad synes du om Windows Phone? Jeg vil gerne have en Windows Phone, men det er for dyre. Og der er ikke rigtig nogen telefoner med eller sådan noget der, men jeg vil ikke have noget måde at have en, så jeg kunne... lave med, ligesom med Android-programmerne, for det er ret smart at have. Især når man er udvikler. Skal vi se... Okay, der er en, der siger, at min side er okay, men ikke synes, den er 1500 kroner værd. Altså, nu er det sikkert 500 kroner, vil jeg ikke give for min hjemmeside, fordi min hjemmeside er meget simpel. Men jeg har lavet en anden for en anden, hvor jeg har, altså, ja okay. Mange anden, ikke? Men jeg har lavet en anden hjemmeside for en anden person her på YouTube, og den er ikke ude endnu. Men der er der meget mere i, der er en uploader og alt muligt shit, og der er meget mere i det system der og sådan noget. Og det man egentlig betaler for med hjemmeside er også meget den her tid det tager, for altså 1500 for en hjemmeside, ligesom robshop.dk er ingenting. Hvis du skulle have en professionel, så kommer du hurtigt af med omkring 750 kroner i timen. Og sådan en hjemmeside kan godt tage omkring 3-5 timer for en programmør at lave. Så der ryger vi altså op på hurtigt omkring næsten 3.500 kroner. Skal vi se... Om jeg har en Mac eller en om jeg har en Mac-computer? Det har jeg ikke. Der er en, der spørger, hvorfor jeg har en Mac-computer. Jeg har ikke nogen Mac. Jeg har computer over det hele, og det er ikke Max. Jeg har Mac OS X, men grunden til det, at jeg har det, det er fordi, jeg emulerer det på min stationære computer, for den er kraftig nok til at emulere det. Skal vi se. Om der er flere interessante spørgsmål. For ellers så ender vi med at snart afslutte, for jeg synes, jeg har været i gang ret længe, så... Må vi se, om der kommer... Hvis vi kommer ud i mindre interessante spørgsmål, så må vi så stoppe for i dag. Så ser vi det. Så lad os se... Om jeg vil købe iPhone 5? iPhone 5 eksisterer allerede, så den har jeg. iPhone 5 eksisterer. Det her er iPhone 5. I kan sige, hvad I vil, men det er den 5. iPhone. Og sådan er det altså. Jeg fatter ikke, hvorfor de ikke bare kaldte den iPhone 5. I stedet for at vælge at kalde den fucking iPhone 4S, for det har igen fucket deres system op. Altså, problemet med iPhone-navnsystemet er ikke, altså. Nej, det er ikke en iPhone 4S, eller det er en iPhone 4S, men det er den 5. iPhone, så det er en iPhone 5. Men problemet er, at den første iPhone bliver kendt som iPhone 2G, fordi den er på 2G-netværket. Og så er problemet, at 2G koster for second generation. Og så har vi iPhone 3G, som går på 3G-netværket, men det er 2G. Så nu har vi to iPhones, du kan kalde for 2G. Du kan både kalde den originale 2G, du kan også kalde iPhone 3G 2G, fordi nummer 2 til nummer 2. Og så har vi 3GS, som rigtigt er den rigtige 3, men 3G er nummer 3. Og så har vi nummer 3GS, så har vi 3GS, som er den rigtige 3G'er. Så og så har jeg iPhone 4, som faktisk er nummer 4. Det var meget nemmere! Hvorfor kunne de ikke bare lade være, og så skulle de fuck dem op, og selvfølgelig skulle de fuck dem op og kalde den 4S. Hvis de havde kaldt den 5, havde det passet.
så havde det hele været fint, nu kunne de køre med en dejlig fin navnskema. Så har vi iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8, iPhone 9, iPhone 10, iPhone trillion, men i det mindste så, ja. Så de er været at kalde iPhone 4 i stedet for iPhone 5. Åndssvagt. Men det er den 5. iPhone, og det burde have bare heddet det. Lidt nerd rage, men lige for at folk ikke kommer med mulige ting i mellemtiden. Men om jeg har tænkt mig at flytte hjemmefra, et sjovt spørgsmål der, for altså, på et eller andet tidspunkt vil jeg jo flytte hjemmefra. Jeg har ikke tænkt mig at bo hjemme for evigt. Og især ikke der med, at jeg skal på universitetet næste år og sådan noget der. På et eller andet tidspunkt, der bliver jeg træt af, at jeg skulle tage bussen, og så vil jeg gerne bo alene. Men det sker nok på et eller andet tidspunkt. Måske, jeg ved ikke, om det bliver næste år, eller om det først bliver næste år igen. Jeg regner i hvert fald med, at her næste år, der bliver jeg nok hjemme endnu. Og det kan være, at flytte hjemmefra, når jeg bliver 20 eller sådan noget der. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen grund til, at jeg skal flytte hjemmefra endnu. Så det går på et eller andet tidspunkt. Om jeg gerne vil spille Diablo 3, hvis jeg fik det gratis, ja, men jeg gider ikke give 350 kroner for det lige nu, desværre. Det skuffede mig, spillet, desværre. Jeg havde ellers set frem til det, men da jeg spillede betaen, der skuffede spillet mig så meget, at jeg mistede al lysten til at købe det. Desværre. Jeg kan godt se det en del gange, men det er virkelig, det var sådan en stor skuffelse for mig at spille det. Lad os se. Okay, 500 views, det er jo så mange, der har set det i alt. Jeg regner ikke med, at der er 500 viewers lige nu. Nej, jeg har ikke tænkt mig at købe den iPhone, der kommer som næste. Nu har jeg en god en, der er ikke noget brugs over der. Så jeg vælger bare, at jeg skipper en generation, og så kigger jeg på det efter. Altså, jeg vil gerne beholde den her i 2 år. Sådan har jeg lidt mobil. Jeg vil gerne beholde den i 2 år. Fordi nu med en telefon til omkring 6.000 kroner. Jeg skifter den hvert år, ret meget, så jeg skifter den hver andet år, hvis det er eller sådan noget der. Ja, jeg er klog, fordi jeg har briller. Klogheden, brillerne gør en klog. Jeg havde, altså nu er det så det vil sige, jeg har faktisk først været klog i 9. klasse, så jeg var dum lige før, for jeg fik først briller i 9. klasse. Det betyder, som Rita er klogere end mig, fordi hun fik det i 7. Fuck. Dammit. Har motorolefyren der ud af alt, den hedder 7-9-22. Så er der nogen, der kommer og påstår, at en iPhone 3GS var nummer 4. Nej, iPhone 3GS var nummer 3, iPhone 4 var nummer 4, iPhone 4S var nummer 5. Hvorfor jeg ikke har en Mac-computer? Mac-computer er sådan en fase, du har i livet. Det er ufatteligt dyre computere, og du får ikke rigtig noget ud af det. Om det er det værd at give 1000 kroner mere for en 37 70K end en 35 70K. Jeg regner, altså nu tror jeg er ikke sikker på det her, men er en 37 70K og en 35 70K ikke ligesom 26K'en og 25K'en? Er det ikke bare i 5 og i 7 versionerne? Hvis det er, så er det ikke det værd. Altså, ligesom i de gamle her, det var ikke det værd at købe en 26K, medmindre du videoredigerer og sådan noget der. Hyperthreading og den ekstra kapacitet, der er ikke det værd, hvis du ikke laver videoredigering og laver meget data-intensive ting. Og jeg er ikke helt sikker på det der med, om forskellen er med 35-70K, og dem er. Den har jeg ikke lige. Jeg har ikke fulgt med i Ivy Bridge. Så det må I. Sorry, hvis jeg sagde forkert med det. Om jeg udvikler på Sabo mere? Nej, det gør jeg ikke. Harbo er dødt. Hvad kan du gøre med at gøre min computer og bliver varm? Har målt den til 95 grader? Det ved jeg ikke, hvad du vil gøre. Hvis det er en bærbar, prøv at støvsuge den. Men lige et tip, hvis du støvsuger den, så sørg for at holde blæseren stille på en eller anden måde, fordi det kan godt beskadige den. I det der er en motor, så kan den faktisk generere strøm, når du kører den rundt. Og hvis din computer er designet for dårligt, så kan det faktisk godt ske at lave skader i din computer. Så jeg anbefaler, at du lige stopper den, og lige, så kan du støvsuge den, eller gør så videre. Det bedste vil gøre at åbne den op.
der er godt et der. Hvad jeg siger til, at næsten alle kigger på megapixel, når de skal vurdere kameras kvalitet. Det er så fail, det er ligesom at kigge på gigahertz af ens processor. Der er så mange andre ting, der er vigtigere, når det gælder alt det her. Altså, du kunne... Altså, det er ligesom at sige, at hey, en Pentium 4 er 3, kan du få på 3,2 GHz. Hvorfor slår din Pentium, din der dårlige processor, der du har købt der, eller på 1,8 GHz, min processor? Sådan, altså, det er fordi, der er også noget, der hedder arkitektur inden for processor, og inden for kamera, det med, at du kan jo sagtens lave et, altså, det svarer lidt til, at, hvad kan man sige, okay, dårligt eksempel, men, der er så mange andre ting, der har store faktorer her inden for kamera, end megapixel. Megapixel er bare mange små prikker, den laver. Men der er alt det her med lenserne og sådan noget. Det, ligesom, du kan jo ikke lave et godt billede, hvis du tager en lort og smører den på kameraet. Hvis det var din lense, så får du elendige billeder, om du så har 10.000 megapixel. Så der er mange andre ting, der er meget mere vigtige end megapixel. Og i dag er der så mange megapixel, du ikke, altså, allerede når du har omkring, når du har de der 8 megapixel, så har du nok til at kunne skalere op til en A3-plakat nærmest, eller sådan noget, så det er fint. Du har ikke brug for mere. Jeg vil hellere investere i et godt kamera med et rigtig, rigtig godt, med rigtig, rigtig god optik, end at investere i et kamera med mange megapixel. Om du skal købe en Mac, som er brugt for 750 kroner, det afgår efter, hvilken Mac det er. Fordi nogle Macs kan faktisk være penge værd, på grund af, der er så mange fanatikere af dem. Skal vi se. Og jeg tror ikke, jeg bliver meget længere på livestream, for jeg kan mærke, at jeg begynder at blive ret træt efterhånden. Så. Hvilket kamera jeg har? iPhone. Jeg har ikke et rigtigt kamera. Jeg går ikke op i fotografi. I fotografering. Så desværre, så har jeg ikke rigtig noget rigtigt kamera. Jeg ved godt, det er et point and shoot. Det er okay, men det er ikke noget fantastisk. Wow, okay, man. Prøv at se det billede her. Nu får du Jason Pains over det. Der skal vi over i spejlereflekserne, hvis du skal have noget awesome. Den spørger, hvad han skal lære, efter han har lært C++, Python, HTML og POP. Du kan prøve Objective-C, så kan du også lave iPhone-programmer, og måske Java, så er du inde på mobilfronten, og når du har lært C++ og POP og sådan noget, så tror jeg ikke Java og Objective-C vil være ret svært for dig. Hvornår jeg lukker Sauber.dk? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle lukke det, fordi jeg har alligevel den server, den står på, bruger jeg til alle mulige andre ting. Så det går nok. Ja, tak derude. Der var en, der lige sagde, at... Nå, okay. Fuck nu. Det er fede dine børn. Nej, tak. Men ja, nu begynder folk også efterhånden sådan lige så småt at skulle i seng og sådan noget der. Vi er også rigtig, rigtig sent ud på natten nu. Det er klokken er... 11:30, og jeg er også ved at blive træt efterhånden, så jeg tror, at vi tager nogle af de sidste tre spørgsmål nu, og så stopper vi for i dag, og jeg er snart ikke med at drikke tilbage. Så hvad gør vi med, lad os finde tre sidste spørgsmål. Skal vi tage fem så? Skal vi tage fem sidste spørgsmål? Okay, vi tager fem. Så er det fem spørgsmål mere. En hel hånd, og de forsvinder. Og der kommer ikke flere på den hånd her. Fordi jeg har kun én hånd. Så jeg kan ikke få flere fingre. Jeg kan ikke lige pludselig på... Og så har jeg sådan seks fingre, ikke? Så... Lad os se. Så har vi... jeg har et spørgsmål fra Samrita. Hvorfor vi ikke laver en livestream med Minecraft? Hvorfor gør vi egentlig ikke det? Det kunne vel måske være sjovt nok at livestream, at vi spiller Minecraft. Og så optage det imens til hvad hedder det? Men det eneste er bare, det græske er lag, for jeg er ikke så god internetforbindelse. Whoopee! Det er svært at lukke lillefingeren, ikke? Lad os se... Om jeg ved godt, at Subdroid-appen ikke virker. Jeg ved ikke, hvad det skulle virke. Det kan være, det ikke virker med Ice Cream Sandwich. Men ja. I skal hente Subdroid Beta. Det er den nye.
Skal vi se. Hvad der tror, der gør mig så populær, som jeg ved ikke, hvor populær jeg er. Jeg har bare en masse, der ser min channel. Men jeg tror, at grunden til, at folk ser min channel, det er bare det, at jeg mig selv, og jeg bare laver video om det, der interesserer mig. Jeg vil ikke, måske ikke bruge ord populær, jeg vil bare sige, at der er mange, der ser mig. Så. Okay, det er teknisk set ikke sådan en der, men you get the point. skal vi se, hvor jeg køber min spil, det er ting så som Amazon og Steam, det kommer fra. Så der er ingen til tilbage. Intel. Skal vi se. Okay, den har været der rigtig mange gange. Hvad min politiske holdning er, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad min politiske holdning er. Jeg tror, den er blå. Jeg tror, den er blevet blå, for især når du har set, at den røde blok, de er, altså når du ser, hvad de laver lige nu for tiden, de vil indføre afgifter på alt. Ja, fint nok, ikke? Når du ser på alt det her shit der med, at vi har fået det der fedtskat, så får vi, så nu vil det også der sukkerskat, og snart så, eller afgift, og snart så skal vi også, snart kommer vi nok også til at betale vandafgift, det gør vi så allerede, men du er et eksempel, ikke? Vi får snart afgifter på, at vi står op om morgenen, så skal vi betale 50 kroner for at stå ud af sengen. Så, ja, det fungerer virkelig af helvedes til, jeg forstår ikke det princip med, at vi konstant laver afgifter på ting, og vi ikke bare sætter de skatter op. Og grunden til, at vi ikke sætter skatten op, den er simpel. Fordi hvis du sætter skatten op, så går det ud over alle. Men hvis du sætter afgifter, så går det ud over de fattige. Det er jo smart, ikke? Og det smarte er, så er det ikke de rige, de er sådan lidt, fuck my life, nu bliver min salat en krone dyrere. Ja, det går nok. Men for nogen, der ikke har så mange penge, kan det, at det lige pludselig får, det lige pludselig sætter pengene op, kan faktisk være ret slemt. Altså, jeg synes, det er slemt, at på den måde, altså, det er jo selvfølgelig imod blå, jo. Nærmest det er det, men er det ikke imod blå, at den blå blok, at jeg synes, det er totalt latterligt, at de ikke bare sætter skatten op, så det også kan gå ud over dem, som der har mange penge? For, altså, efter min mening, der er det virkelig åndssvagt, at de sætter så mange afgifter på alt, og problemet er med afgifter er, at det er noget, du bliver nødt til at regne ud, og det giver en masse problemer, bla bla bla. Det er ikke lige så nemt. Hvis du sætter skatten en 0,1% op eller et eller andet, altså, så er det et enkelt tal, du ændrer. Og så er det ikke så meget mere end det, men så er det sådan, at hvis du, ja. Men jeg ved ikke rigtig, hvilken politisk holdning jeg har. Det er meget svingende og sådan noget der. Så det går nok. Men ja. Så det blev det sidste spørgsmål desværre. Så mange tak for alle, som der har set med. Det har været rigtig, rigtig fedt igen. Jeg havde slet ikke på nogen måde regnet med, at der ville komme så mange at se det her livestream her. Så tak til alle sammen, og ja, jeg skal nok lave flere livestreams i fremtiden. Og husk igen, som Britt vil meget, meget, meget gerne spørgsmål, I kan gå ind og stille dem ind på en Tumblr. Og så laver vi sådan nogle små sjove videosvar til, altså nogle små sjove videosvarfejl. Billedsvar, sådan nogle tegninger og sådan noget til det. Så det er sjovt. Så ja, tak for så med, folkens. See ya.